Hej, jeg hedder Allan Tiersgaard. Jeg er formand for Beskæftigelse- og Integrationsudvalget her i Faxe Kommune. Hej, jeg hedder Michelle Frese, og jeg er næstformand i Beskæftigelse- og Integrationsudvalget her i Faxe Kommune. Vi glæder os til at kunne præsentere de 3 nominerede virksomheder, som vi har indstillet til årets virksomhedspris. Over den næste periode her vil du her på siden kunne se de nominerede. For at vinde virksomhedsprisen i 2024 har vi i udvalget lagt vægt på, at det er virksomheder, som er med til at skabe rammerne for at inkludere folk med et handicap på arbejdsmarkedet. Det har været utrolig vigtigt for os, at vi har virksomheder i Faxe Kommune, som vil være med til at hjælpe mennesker, som har udfordringer i hverdagen. Fra Faxe Kommune har vi lagt vægt på, at vi anerkender de virksomheder, som er med til at skabe rammerne for at inkludere de personer, som har et handicap, sådan så de også kan komme ud på arbejdsmarkedet. Det gør vi ved at uddele den her pris i 2024. Og særligt 3 virksomheder har udmærket sig på det her område. Så følg med på siden, og så vær med til at støtte dem i det videre færd. Vi ses! Hej hej!